Hej, jeg er Benny Ron, og godmorgen og velkommen til det mere Morning Gaming med Rollercoaster Tycoon i september 3. år. Der er ikke lang tid til. Vi er oppe på over 1000 gæster nu. Vi får bare the big money ind, og jeg er blevet klippet. Det er mega fedt. Dejligt. Jeg går faktisk lige nu og bare finpusser parken og sådan noget der. Vores følelser, altså vi begynder bare sådan noget super breakdown, fordi at der bare bræk over det hele, og det er som om, at min altså handyman her, det gider bare ikke, altså ham her, han er, kan sætte til det kun rundt her, og han kan godt lige gå sådan op i køerne og sådan, nå, nu skal jeg bare gå op der, hvor der ikke er noget bræk, det er bare sådan, gå nu bare, altså hvad, du skal være bræksøgeren, du skal bare søge efter bræk, det er der, du skal gå hen, det gør han ikke, prøv at mærke, hvor meget bræk der er rundt omkring. Nu er der en fucking bænke, man. Der er gået stykker igen. Jeg gider ikke de der bænke, der er stykker. Okay, lige nu der er ikke så meget bræk, men der har været mere. Det er lidt derovre, ikke? Det er bare sådan, hvad... Skum, dig? Okay, du er derhen nu. Godt. Du går forbi bræk. Hvor er du? Går lige gået forbi, det går meget bræk, altså. Der ligger tre pletter lige ude foran der. Tag det hele, før du går videre. Jeg kan det altså eksplodere bare. Så nu går jeg sådan rundt og lige ser, om der bræk sådan nogle steder, altså hvad sker der, ikke? Og jeg er lidt ked af, den her forlystelse, det var faktisk en af de fede coaster, synes jeg. Der er bare ikke, altså der er ikke kommet noget. Altså der er ikke så mange mennesker, jeg ved ikke om det er bare fordi den er hurtig, eller hvad det er, men jeg synes, altså selv den der fucking labyrint, den har flere kø, altså. Den er også bare sygt mange. Den er faktisk ikke så populær. Det må være sådan lidt swifty-boofty, hvad der er populært, ikke? Men det fede er, at prøv at se, vi har 6.000 lige nu, ikke? Og jeg har faktisk fået betalt alt gælden, ingen gælden. Ikke nogen lånte penge overhovedet. Det er nice. Og jeg er videre med at lave noget advertisement for parken. Free rides skal vi også lige have i 3-4 uger. Og det skal være for... Ja, Enterprise, whatever. Så håber på, at der kommer flere kunder ind. Så jeg ikke fokuserer med så meget på lige nu. Altså, det er godt, vores park er pissegrim, ikke? Men altså... Jeg fokuserer bare på, at jeg skal bare nå målet, ikke? Og der er bare nogle af de der kæmpe store rush, men jeg kunne slemme en egen. Men jeg er bare så elendig til, at det kommer til at tage mere end et afsnit at bygge en rushbane, tror jeg. Vi kan fokusere på du, kampagner. Hvorfor går du hjem? Du har ikke nok penge. Okay. Sådan går den anden meget dyr park. Så går du hjem. Så gider de bare ikke, altså. Jeg har faktisk... Jeg har lagt mærke til nogle bænke, de begynder sådan at blive flækket. Jeg ved ikke, hvorfor nogen har lyst til at flække en bænk midt over en park. Men det er også nogen, der har lyst til. Så jeg har hyret en security guard. Kun en. Han hedder Skubbel John, det vil sige, fordi det er så meget skubbel og sådan noget der. Og ham er basically sat til at gå over hele parken. Som en gut. Og han skal så bare sørge for, at der ikke er nogen, der flækker bænk. Jeg gider ikke flækker bænk. Jeg kan bare se, at han flækker. Jeg får lige skæs. Skimmer, skulle jeg sige. Jeg skal lige skumle, at der er lidt af bænk der. Det gider jeg ikke se på. Jeg sidder faktisk over lidt, da vi skulle få nogle flere skærme ind i de her. Sådan så folk ikke keder sig så meget. I køen. Det er sådan nogle tv-skærme, så folk kan sidde til tv og sådan noget der. Det behøves faktisk ikke rigtigt her. Her kunne vi godt bruge noget. Så er der ikke så meget brox over. Den her gider jeg slet ikke koncentrere mig om, for den er så kort i forvejen. Her kan jeg faktisk ikke se det hele, men nu kommer lige noget her. Noget her. Og der har været skærme og du ved, merry-go-round og sådan noget der. De har ikke så mange, så det... Jeg kan ikke se noget på grund af træerne. Så det er fedt. Circulator sprung now. Altså alt bryder bare ned lige nu, men heldigvis så har jeg placeret mine, du ved, mechanics. Så godt, at de, ja, der er styr på pils, ikke? Og der er bare bræk ud over det hele. Så det er fedt, og der kommer stadig flere kunder ind. De kommer bare, hvorfor går du? Du har heller ikke penge nok, okay. Sådan går det ikke, altså når man ikke har penge nok. 80 er du, godt. Vi vil gerne have dem med penge ind, ikke altså.
alle uden penge, det er bare nej. Så han har kun 70, vi sender 5 dollars tilbage. Så går han igennem. Det gør han. Bum, 5 dollars. Ved du hvad, jeg tror faktisk, vi skal have en... forresten, jeg fik en ny forløsning, den der Flying Saucer og sådan noget. Ligesom go-karts, bare... Ja, det kan da være på radiobiler og sådan noget, ikke? Vi skal have en hæveautomat her foran. Synes jeg. Så ser vi lige der. Bum bum. Og så kører vi. Og jeg mærker til den her ord, altså så har vi egentlig hver ende af pakken, ikke? Den er faktisk blevet brugt en del. 122 er brugt den faktisk. De tænker ikke så meget om den. Så. Men jeg har åbenbart for mange, du ved, vilde forlystelser, fordi jeg har da mærket til, at du ved, sådan gruppemæssigt, hvad folk de sådan tænker, det er bare, jeg har det dårligt. Altså der er bare sygt mange, der er åbenbart dårligt ved at brække sig, fordi der bare, ja. Så. Jeg vil ikke sige, jeg er på 7000, ikke? Og det er bare nice, altså. Så det går godt, altså det går godt lige nu, der har jeg bare sådan et generelt overblik. Lige venter på, at vi får nogle penge op, og så måske køber der en vild forlystelse, eller bygger noget fedt noget. Jeg ved ikke, om vi skal til at bygge noget, bygge noget pænt, dekorativt noget. Her er sådan et tema i, dinosaur-tema i biografen. Parken. Det går godt, det er ikke, det er bare sådan en klods vand. Vi kan have sådan noget mining-tema. Stor græsker lige der, åben. Gør det overhovedet noget, altså. Jeg ved faktisk ikke, om det gør noget sådan, du ved. Oh my god, flere vil komme ind i din park, hvis du har blomster eller hække eller en halv skulptur. Det er sådan en delfinspring, man. Det gør vi sgu da. Det er sgu en delfinspring, man. Ej, det kan jeg ikke. Det vil jeg også gerne have haft der. Jeg skulle da delfinspring, man, her. Hup! Og lige her, man. Sådan der. Fuck, hvor fedt. Nå, der er mere her. To, der knipper. Nej, det gør de ikke. Det er bare til en anden. Yes. Jeg ved ikke, hvad der er noget borg. Skal vi have en borg her? Yes. Skal vi have en borg? Skal vi have et hus? Vi skal have et hus her. Der er åbenbart rigtig meget forskelligt. Men det er også bare, jeg synes bare, det er svært, når det er du ved, de her dimensioner. Og så er det... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal kalde det. Nå, det er to, det er jo 2D, ikke? Altså, det er ikke 3D. Kunstig 3D, ikke? Nej, det er ikke. Noget plader at sige. Men det går godt. Prøv at se, om jeg oprøver sådan stanknummer lige gå stykker. Kæft, man. Det er bare, alting går bare ned lige nu, altså. Folk, de mishandler bare min forlystelse, så hvad skal der ske, altså? Hvad skal du gøre i min park, men I flækker den? Og I går bare rundt, altså. Intet bræk her. Det er godt. Nogen, der brugte den endnu. Der er faktisk 5, der har brugt den. Det passer, det, altså det er også super genialt, fordi så kommer de ind. Ham er ikke Genevieve eller andet. Han har brugt alle sine penge på altså ham der havde ikke nogen penge eller hvad? Han er bare billig, han er bare billig og bare glad. Du havde ikke nogen penge, Billy, hvorfor gjorde du ikke det? I'm running out of cash. Okay, nej, du har lige hævet nogle penge, så gætter jeg på. The vandalism here is really bad. Fuck, man, altså. Han siger det også. Jeg synes bare ikke, jeg kan se noget. Er der nogle bænke, der... Jeg kan ikke se nogle bænke, der går stykker. Er der nogle skraldspande, der går stykker? Det håber jeg da ikke. Jeg synes, vi til at... Hvad siger det? Guess are completely about the disgusting state of... path. Er der nogle mere bræk igen, altså? Double drops! Det brokker sig over ting og brækker og sådan... Jeg gider ikke alt. Det kan godt være, at vi skal have nogle flere sikkerhedsstaff her. Du skal bare gå her. Jeg gider ikke give noget navn lige nu, for jeg skal også have en hernede. Og Ghost Train er bukken op, og alt går bare ned lige nu, altså. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Bare hyre en til at gå her, altså. Bare sådan kun her.
Se om jeg kan gøre det. Kan man ikke gøre den mindre, den der? Handyman 5. Okay, det kan man ikke. Det er tændt, skal jeg da sådan klods-agt med. Vi skal faktisk til at stoppe her over nytten episode, hvis jeg har. Så skal du kunne den, og så håber jeg i næste episode, at nu er vi gået tid igen, ikke? At der er kommet Mounties nok ind, så vi kan bygge et eller andet. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at bygge en til. Det prøver vi. Prøver at bygge en til, ikke? Vi ses. Bare snart. Hej.